tror, at der er sindssygt mange sådan, former for ensomhed. Altså jeg tror, det er sådan, jeg synes, vi lever lidt i et samfund, hvor vi har sådan en tendens til at gøre alt sort og hvidt, eller sort på hvidt. Og så er det helt vildt let bare at sige, at ensomheden, det er, hvis du ikke har nogen venner, og hvis du ikke kan tilegne dig nogle venner, og hvis du i den effekt føler dig ked af det. Men jeg synes, at opleve tit, at folk, de har sådan alle deres egne former for at det her kommer til udtryk. Jeg skulle finde ud af, hvordan at det var det der med at være ene med sig selv, altså egentlig i ordets forstand ensom, men uden at det skulle være en negativ ting. En kæmpe del af mit ungdomsliv har været sådan en prøve at stikke af fra det her med at være alene. Og så bare fylde ens hverdag med en masse andre mennesker, som også har været sindssygt dejligt. Men hvor at når jeg sad derhjemme, så var der ikke rigtig noget at holde af. Og så lige pludselig så fandt jeg ud af, at der var faktisk sådan nogle små hobbyer, eller nogle små ting, som jeg kunne være mig selv i. Jeg opdagede, at jeg var ensom ved, at jeg netop ikke brød mig om at være i mit eget selskab. Sådan, og jeg blev ikke rigtig inviteret til at være en del af de andres selskab. Jeg snakkede aldrig om, at jeg var ensom eller noget i starten. Jeg prøvede hele tiden at få det til at lyde som om, at mit liv bare var super spændende, og det var bare rigtig fedt, og jeg havde det fantastisk, og det havde jeg jo ikke. Min far og min farmor og sådan dem på den side, de synes, det var super pinligt, at jeg ikke havde nogen venner, og jeg ikke var en del af en vennekreds. Så det tog sådan rimelig hårdt, at ja. Altså, når man er rigtig ensom, så kan du mærke det sådan lidt i maven, den der fornemmelse af, at du ikke har det godt. I starten havde jeg bare en fornemmelse af, at jeg ikke kunne lide at være alene. At når jeg var alene, følte jeg mig, som jeg beskrev før, ensom, at jeg ikke kunne have nogen at være sammen med. Og det kunne jeg jo egentlig godt, så det jeg gjorde, det var, at jeg ringede til folk, mine venner. Og det endte ud med, at selvom mine venner sad og var sammen med mig, og vi kunne sidde og snakke sammen, og alligevel havde jeg en knusende fornemmelse indeni af, at jeg ikke var en del af det. Jeg fik noget psykologhjælp, og jamen, så talte jeg med mine venner og min familie, og jeg fik en kat. Det hjalp faktisk rigtig meget. Altså jeg tror, at ensomhed helt klart berører alle. Jeg tror ikke, det er de få, der oplever ensomhed. Jeg tror, at alle oplever det. Spørgsmålet er bare, på hvilken måde man oplever ensomheden. For mig i hvert fald har det været en kæmpestor nødvendighed at lære at være alene. Det har været en kæmpestor nødvendighed at lære at holde af sig selv i sit eget rum, og holde af sig selv på baggrund af, hvad man er over for sig selv, frem for hvad man er i forhold til andre. Også fordi, at i sidste ende, så er det jo egentlig kun dig selv, du har. Altså, du kan altid have mennesker med dig, og forhåbentlig er der altid venner hele livet igennem, men det er bare en nødvendighed at holde af sig selv.